Kasper, 0-0 efter de første 45, men godt pres fra 93, så skulle du af her på god mulighed. Hvad er tankerne omkring det? Ja, det gør vi. Vi finder os selv, men lidt for sent i første halvleg. Vi skal ikke snakke så meget taktik, vi skal angribe den lidt mere på siderne. Som om vi har for stor respekt for dem i første halvleg. Vi skal have respekt for dem, men ikke for stor. Vi skal tro på vores egne evner, og så skal vi ud og sætte et andet tempo på i anden halvleg. Så det er bygget videre på en god offensiv tempo? Ja, på slutningen især. Ja, og lidt mere aggressiv presse må man godt være. Det ved jeg, Kip synes, at der ikke har været godt nok.